stop. Hvad søren? De kører uden sele. Jo, men til gengæld har jeg livrem på. Jeg bliver nok nødt til lige at bede om deres kørekort. Hvorfor? Har du ikke et selv? Så bliver jeg nødt til at lige bede den stige ud af bilen. Ved I hvad, herr betjent? Det er altså nemmere sagt end gjort. Hvad så? Nå, de har måske nyt spiritus. Ej, nyt er nyt. Det er så meget sagt. Jeg har kastet op 4 gange. Så bliver jeg nok nødt til at bede dem om at blæse lidt i en ballon. Hvad er der galt? Tror du, jeg er fuld af løgn? Nej, men de er jo så fulde, de kan ikke engang stå på deres egen ben. Jeg skulle også derfor, jeg kører, herr betjent. Jamen ved det ikke, at det ikke er tilladt at drikke og så køre bil samtidig? Det er også derfor, jeg er så forfærdeligt glad for, at de holder mig ind til siden. For så kan jeg bare sidde her og drikke uden at spille. Jeg bliver nødt til at lige høre dem. Hvad laver de til daglig? Til daglig? Ja. Ja, ved I hvad, så kører jeg faktisk skolebus.